Hej Rune. Ja, her er lidt om ideologiernes død. I 1960 der skrev Daniel Bell, at ideologierne de er døde. Det var de så af flere årsager. Dels så var der sket rigtig mange forfærdelige ting i ideologiernes navn, f.eks. i Sovjetunionen. Og dels så passer ideologierne simpelthen ikke på vores situation længere. Der velfærdsstaten var vokset rigtig stor, og det regulerede allerede markedet. Og det var alle partierne sådan set enige om var en god idé. Og derudover så er der ikke nogen, der troede på, at man kunne lave en sammenhængende plan for, hvordan et samfund burde se ud. Og når der ikke er nogen store planer, og der ikke er nogen, der er uenige i det, der sker, så kan folk ikke længere orientere sig efter ideologierne. Når alle partierne er enige om, hvad vej vi skal hen, og alle alligevel mener, at ideologierne ikke kan give noget svar på vores problemer. Som sagt, så blev det her sagt i 1960. Så blev der ikke snakket ret meget om ideologiernes død i rigtig lang tid, fordi der skete mange forskellige ting, der gjorde, at folk kunne se, at der alligevel var forskel på ideologierne. Men så i 1989, det år, hvor Berlinmuren faldt og Sovjetunionen brød sammen, der skrev Francis Fukuyamas, at historien havde vist, at den eneste ideologi, der rent faktisk kunne overleve, var det liberale demokrati. Det holder sig ikke helt, fordi der er rigtig mange lande uden for den vestlige verden, som man ikke ligefrem kan kalde liberale demokratier. Der er Kina for eksempel et godt eksempel. På trods af alt det her, så er ideologiernes tid nok ikke helt forbi alligevel. De får muligvis en renæssance med partier som f.eks. Liberal Alliance, der netop slår sig op på at være demokrat. Være et liberalt demokrati og følge de her... Jeg prøver det igen. Altså partier som Liberal Alliance, der netop slår sig op på at være et ideologisk parti. Med være rigtig liberalister og gøre, hvad de kan for at følge sådan den originale, den klassiske ideologi der. Og derudover kan man her i forbindelse med finanskrisen se en ret tydelig forskel på forskellige ideologier. Så de borgerlige, de ønsker at spare og skrue ned for den offentlige sektor, og de vil gerne give skattelettelser til de rigeste, mens de venstreorienterede, de vil gerne sætte skatten op og få folk til at yde lidt mere for fællesskabet ved at arbejde en time mere. Jeg håber, det her hjælper lidt. Hej.